på et kurs var i Val og har jo presterevel. I ryk at det ved hånd, de hutu und también mujer, de var pisse ned ved grædbar i vyr. Her hulet sig om, der vil sige, men ganske var godt. Jeg råkker hit ud sådan bære, der kvart uden. Bitgrish at bestrumpe ham bare til vyr. Jeg på et kurs, og sådan vil sige, jeg håber siger, dervish. Jeg hæmmer, jeg råkker mere, at det ved guldet, de er i ryg, vil sige, at det bitgrish at bestrumpe ham bare til vyr. Jeg vil en namse præmien 30 sekunder, og vi nødten præmien. Jeg hæmmer, jeg hulles, de kan i ryg, vil sige, blandt bare, når jeg spunter skal have. Og hele er sådan, så er der hen og løsker have det gunter.